Så er det blevet tid til en ny tanketid, og hjertelig velkommen. Jeg håber, at den bliver kort, og så også nogenlunde præcis, og du får noget udbyttet ud af den. Tanketiden i dag, den indeholder et spørgsmål, tre vinkler ind i det, og til sidst et bibelvers. Spørgsmålet lyder sådan her, hvad skal forkyndelsen for børn? Forkyndelsen for børn, den skal først og fremmest, så skal den udråbe noget fra Gud. Den skal, kan man sige, proklamere det glædelige budskab, evangeliet om syndernes forladelse, om Guds kærlighed, der er så stor, at han satte alt ind på at frelse os. Så skal forkyndelsen for børn også påminde, og det er måske her, vi en gang imellem bliver lidt udfordret, for vi møder jo en gang imellem, det er måske specielt for de første børn, at det kender jeg godt. Men det er jo netop det, vi får lov til at vokse i, får lov til at skabe dybere erkendelse, får lov til at kende bedre og bedre, får lov til at erfare, at Gud faktisk er trofast. Så når du møder det, så må du tage det som et medspil ind i det og få lov til at bygge på og lægge flere sten på den grundvold, der får lov til at, og der skal lægges i det her barns liv, så det fatter tillid til Gud og ved, at det her, det står fast. Så som det tredje, så vil jeg også sige, at en gang imellem, så kan vi jo godt, når vi sådan kigger ud over børnene, så kan jeg også godt tænke som lidt af et vildnæs. Men det er, der er også en anden virkelighed. Der er også en virkelighed, som hedder nypløjet varm muldjord, eller friske skud podet ind på en stærk plante. Mange af vores børn i børneklubberne og børnekirken, de er jo netop dybte til at tilhøre den korsfæstede og opstandende herre og frelser. Altså indpodet på ham, sat ind i livsforbindelse for ham. Så du skal ikke rydde vildnæs, kan man sige. På mange måder, så er der simpelthen skabt hjertevej ind i de her menneskers, eller ind i de her børns liv, og du får lov til at så og få lov til at øse af Guds kærlighed ind i de her menneskers liv. Det kan godt være, at du ikke ligefrem sådan, føler det, når du står det, men det er en realitet, at de her børn, de er blevet knyttet til Jesus. Og om barnet er døbt eller ej, så har Guds ord kraft og magt og styrke til at optale frelse ind i de her børns liv. Tale tillid til Gud ind i de børns liv. Og til slut, så vil jeg bare lige minde om et vers, som jeg netop så i den her forbindelse mødte den anden dag. Salme 78, vers 3 og lidt af 4. Det vi har hørt og erfaret, det vores fædre har fortalt os, skjuler vi ikke for vores børn. Vi fortæller den kommende slægt om Herrens gloværdige gerninger og styrke. Må Gud velsigne dig og give dig mod, styrke og lyst til arbejdet for ham.